Ja, alene en 4-0 sejr her på hjemmebane i dag. Du må være en tilfreds træner. Meget. Meget tilfreds, ja. Hvad er du mest tilfreds med? Jamen, jeg er fint tilfreds med, at jeg synes, at vi i stor del af kampen er bedre end dem. Men ud fra at se, så ligner det jo faktisk to forskellige halvleje. I første halvleje, der er det sådan forholdsvis tættere chance i begge ender. I anden halvleje, der sætter I jer fuldstændig på BSF. Hvad sagde du til din spiller i pausen? Jamen, altså for det første så var der en vind, der begyndte at blæse lidt hen i anden halvleg, og som gjorde, at det blev nemmere for os at holde presset på dem. Men jeg synes også, at den løsner lidt i vores spil i løbet af kampen, altså hvor vi begynder at kombinere lidt bedre, og vi begynder at tilbyde os lidt mere i spillet. Og når vi først gør det, så synes jeg faktisk, at vi spiller rigtig godt. Og hvor meget betyder det, at I får scoret hurtigt i anden halvleg og ligesom har den her føring at falde tilbage på? Jamen det er vigtigt, fordi det giver dig den ro til at sætte dig på spil, ikke? Og det giver dig også lidt mere selvtillid.